Jeg sidder nu her sammen med Ole Bornedal. Og hvem er Ole Bornedal? Det er mig. Det er mig, der laver film. Og Ole Bornedal er udover at lave film, så er han også far til 4 børn og 2 hunde. Og så prøver jeg at være god mod mine omgivelser. Og jeg prøver at være til stede, og jeg prøver at drømme gode drømme om natten. Hvordan var det at lave tv-serien 1864? Det var svært, og det var hårdt. Det tog meget, meget lang tid, og der var mange mennesker med. Og der var ikke mindst rigtig meget med ting, der skulle laves, som krigen skulle sættes op, og dekorationerne skulle laves, og skyttegravene skulle graves, og granater skulle eksplodere, og kostymer skulle syes, tusindvis af kostymer. Så det var et meget, meget stort arbejde overhovedet at komme i gang. Og når så man endelig har fået lavet alt det, så skal man jo til at lave scenerne og filme skuespillerne og få dem til at spille deres karakterer og deres roller rigtig godt. Og når så det er lavet, så skal man jo hjem og sidde og klippe filmen, klippe den sammen, og det tog et år. Så det er taget alt sammen 4-5 år. Så det har været hårdt. Hvordan har du det med kritikken af 1864? Den har jeg det altid svært med. Men kritik har man da altid svært med. Det ved du også fra dig selv, at man har gjort sig umage, og man synes, man har gjort sit absolut bedste. Og så er der pludselig nogen, der kommer og kritiserer det. Og selvom de har lov til det, selvfølgelig, så gør det alligevel altid en lille smule ondt. Og hvis der er nogen kunstnere, der fortæller dig det modsatte, så passer det ikke. Man synes altid, kritik gør ondt. Der er også noget, man kan lære af, så man bliver bedre næste gang. Men generelt vil jeg sige, at kritik, det gør altid ondt. Så det har jeg da ikke godt med. Hvordan fandt du på ideen til at lave 1864? Det er jo ikke nogen hemmelighed, det er Tom Bruce Wintys bøger, den er lavet ud fra. Netop. Men det var sådan set ikke min idé. Det var Ingolf Gabold, der var chef for TV Drama på Danmarks Radio. Han spurgte, om jeg ville kunne tænke mig at læse Toms bøger, om jeg kunne tænke mig at lave en film over det. Og da jeg så læste bøgerne, og først og fremmest læste om de soldater, der døde i skyttegravene, og de følelser, de havde, og de breve, de skrev hjem til deres kære, så kunne jeg se, at der var en god historie i det her. Og så begyndte jeg så selv at skrive min egen historie, hvor Tom så hele tiden sad og læste lidt med for at sørge for, at det hele ikke blev rent fantasi. Hvis du skulle spille en af rollerne, hvem skulle du så spille? Det var ikke nogen hemmelighed i selve slaget, at Peter og Laust, det sådan set har nogle af hovedrollerne, kan man sige. Jeg tror, jeg vil spille Didrik, den onde. Fordi at ham synes jeg er rigtig spændende. Didrik er jo ødelagt af sin far, fordi han har aldrig elsket ham. Og Didrik har aldrig mødt sin mor. Og Didrik forsøger hele tiden at kæmpe for at blive et godt menneske, men det kan han ikke. Han kommer hele tiden til at gøre noget ondt. Han bliver hele tiden en kryster. Han kommer hele tiden til at blive dæmonen i fortællingen her. Men til aller sidst, så bliver han måske alligevel god. Så bliver han alligevel et menneske. Fordi dybest set er der ingen mennesker, der er helt igennem onde. Et eller andet sted, så gemmer vi alle sammen på noget godhed et eller andet sted. Didrik er den mest spændende. Det skal lige siges, at Didrik, det er Peter Asbæk, så spillede ham. Ja. Hvordan er det at holde foredrag om 1864? Det her, det er jo en af de første foredrag i dag. Du skal videre til bogen til senere i dag. Det er rigtig godt at holde foredrag. Det er altid spændende, fordi man møder sit publikum. Det er jo alle sammen folk, der sidder og set serien. Og når man laver det, jeg laver, så er publikum jo altid over på den anden side af skærmen. Dem møder man jo egentlig ikke til daglig. Men når så man har lavet sådan noget som det her, man så får lov til at komme ud og møde folk og sætte dem i øjnene og høre folk stille spørgsmål,
så bliver man beriget af det. Så er der nogle gode følelser, som er meget smukke, og som gør, at foredrag gør, at man kommer ned på jorden i forhold til det, man har lavet, og møder de folk, som man dybest set laver det hele for og til. Det er jo publikum, det handler om. Det handler ikke så meget om mig, som det handler om publikum. Hvordan har du det med at have lavet Danmarks dyreste serie? Den var jo over 100 millioner kroner, at den kostede at lave. Det har jeg det ikke på nogen særlig måde med. Altså en film koster det, den koster. Jeg har lavet film, der kostede 8 millioner kroner. Jeg har også lavet film, der kostede 200 millioner kroner. Så det er egentlig ikke vigtigt, hvad en film koster. Nogle gange koster en film utrolig meget at lave, og andre gange kan den være enormt billig. Og som instruktør er det det eneste, man skal se på. Det er bare, hvordan laver jeg filmen. James Cameron, han lavede en film til 400 millioner dollars. Men det tænker han jo heller ikke på. Han skal bare lave Titanic så godt, som han kan lave. Så det med, hvad en film koster, det er ikke rigtig interessant, synes jeg. Hvad er dit næste projekt? Du fortalte noget om, at det var noget her til foredrag. Der fortalte du noget om, at det var noget amerikansk, skandinavisk noget. Ja, lige nu sidder jeg og skriver på en amerikansk-skandinavisk tv-serie, som handler om terrorisme i Skandinavien. Og så er der nogle andre projekter også, som jeg kigger lidt på. Jeg er også i færd med at skrive en dansk komedie, og jeg er også i færd med at lave en film om John Mogensen, sangeren, som døde i 70'erne. Så der er forskellige projekter. Jeg vil gerne have lov til at sige tak til dig, Ole, og så held og lykke med det andet foredrag, som du skal have i Bogense i dag. Tusind tak. Tak fordi I vil høre på mig.